Så blev klokken 21, og vi er klar til at starte. Og jeg håber, I alle sammen kan høre mig. Jeg kan se, at vi er 10 på i aften, så det er jo rigtig dejligt, at vi er så mange. Men hvis I bare lige et par stykker kan skrive her i chatten i højre hjørne, der kan man skrive lige en message. Og lige skrive, I kan høre. Jeps, der er i hvert fald Karin har skrevet her, at hun kan høre mig. Jeg håber, det ser i hvert fald sådan ud. Super, så kan vi begynde. Og velkommen til aftens webinar om C9 og F1, som vi skal høre om. Og hvad er det her så for noget? Jamen, jeg håber jo selvfølgelig, at I alle sammen er her for at høre om at få det bedre. Fordi det er det, C9 i hvert fald kan hjælpe dig til. Og det er det, vi kalder Change 9. Udover at man kan få det bedre, jamen for nogen, så kan det også være, at man skal have menneskevægt, eller slippe af med den her sukkertræng, som mange af os formoder, jeg kender til. Den her søde tand, som typisk opstår mellem 3 og 5. Der kan den være rigtig slem, eller for nogen kan det være senere på aftenen. For mere energi, have vedvarende energi i løbet af dagen, kan også være en rigtig vigtig ting. Og vågne om morgenen og være frisk og gå i seng om aftenen og have en god nattesøvn, kan også være en vigtig del, som nogen oplever under det her. Og kontrollere, hvornår man er sulten, hvornår man er tørstig, hvor meget man har brug for af mad, at man ikke kommer til at overspise. Jamen alle de her ting, som vi alle sammen egentlig måske godt ved, er gode ting i forhold til at have en sund livsstil. Og så er det jo så, at man på 9 dage utrolig nok kan se, hvor meget ens krop forandres, og hvor meget, ikke bare på udseendemæssigt og størrelsesmæssigt, men også mellem ørerne, hvor meget der kan ske på 9 dage. Det er helt utroligt. Jeg troede slet ikke selv på, at det her det ville være så fantastisk, som man kan sige det sådan, men jeg blev virkelig positivt overrasket, da jeg selv gik i gang. Og hvad indeholder den her C9-pakke så? Jamen, den indeholder simpelthen kosttilskuddene, som du skal bruge på de her 9 dage. Og det første kosttilskud, som er rigtig vigtigt, den indeholder, det er den her drikkegel, som I alle sammen kan se. Og nu har jeg vist sådan et billede her af alle 3 drikkegel. Der er nemlig 3 forskellige slags. Den drikkegel, man primært får med, det er den gule dunk, I kan se her på billedet, som er den originale drikkegel, som Forever har lavet. Og det er simpelthen stabiliseret gel fra håndplukket økologisk dyrket aloe vera blade. Du får simpelthen ikke bedre aloe vera på drik, kan man sige. Så det er lidt ligesom du har aloe vera planten derhjemme, og tager den indvendige saft og presser ud som en juice, vil jeg kalde det, men som en grøntsagsdrik. Der er ikke tilsat sukker eller sødemidler på nogen måde, så det er en grøntsagsdrik, som man skal vende sig til at drikke. Men som sagt, så er der også 2 andre varianter, hvor den ene her, den røde dunk, det er med tranebær æble, og den anden er med fersken. Så hvis nu man synes, det er helt forfærdeligt at drikke den her gule, som er lidt mere bitter i smagen, så kan man prøve en af de 2 andre, som man også godt kan. Det eneste er, altså det der er forskellen og grunden til, at de anbefaler den gule dunk, det er simpelthen, for der ikke er tilsat noget søde stof i form af, altså her den røde dunk, at det er æble og tranebær, så det er det, der er tilsat. Så får man lidt ekstra frugtsukker, kan man sige. Men igen, det skader ikke. Det vigtigste, det er, at man simpelthen bare får det her aloe vera drik ned. Alma, hvis det er, så må vi lige se på det. Jeg optager det her. Jeg kan se, Alma her skriver lige en besked i chatten, at hun ikke kan høre mig. Men det må vi lige se på efterfølgende. Jeg skal nok optage det, så kan jeg sende det her til dig, så du kan høre det bagefter. Jeg skriver lige hurtigt her svare. Sådan. Yes. Så det er simpelthen en drikkegel, som vi skal drikke hver morgen. Og den anbefaler jeg, når man får den her kasse med kosttilskud, så er der netop til nogle ekstra dage egentlig. Og det er rigtig godt at starte med at drikke den her drikkegel 3 til 5 dage, inden man begynder på C9. Så man simpelthen lige vender kroppen til at drikke det her. Så bliver det også nemmere at komme igennem de første 2 dage, man skal igennem her i C9, hvilket jeg vil komme mere ind på. Derudover så er drikken bare en rigtig god drik, hvis man gerne vil passe godt på sin krop. Jeg plejer lidt at sammenligne den med en naturlig sæbe, så vi ligesom vi skal også have gjort rent uden på vores hud, men det er også rigtig vigtigt at få gjort rent indeni. Så hvis du gerne vil forebygge og passe godt på din krop, så er det her et godt kosttilskud bare til at passe rigtig godt på dit indvendige system, som vi alle sammen ved skal passe rigtig godt på vores, og skal ligesom gøre det, at vi er levende, jamen så er det jo også rigtig vigtigt at passe på det indvendige, at det har det godt for, at det ydre, det også har det godt.
Derudover i kassen, så er der også det, vi har her, Forever Fiber. Og det er netop, igen det her spørgsmål, får du nok fibre? Og under de her 9, altså det her 9 dage her, der får man ikke så meget kost, slet ikke de første dage. Så der er det rigtig vigtigt, at man får de her ekstra fibre, så man er sikker på, at kroppen får det, den har brug for af næring. Og der er det så, at vi har de her fibre, og det er, som I kan se her, sådan et lille pulver her, som er nemt at have med. Og det kan man simpelthen blande op i hvad som helst. Men gerne, altså jeg kunne rigtig godt lide det med et glas iskoldt vand med noget citron for eksempel, eller det kan være sin juice, eller hvad som helst. Men et glas vand eller en vanddunk, og det skal bare lige blandes op i det, og så får man de fibre, man også har brug for. Derudover så er der også Forever Term, og det er simpelthen med fokus på ens forbrænding, og til at give mere overskud. Og som der også beskrives her, jamen så indeholder den 8 vitaminer, og deriblandt vitamin C, B2, B6, B12 og P2-syre. Og det er netop, at det bidrager til normal energiomsætning og til at mindske træthed og udmattelse. Og det jeg personligt oplevede med Forever Term, det var netop, at jeg kunne ligesom mærke, at min mave havde meget nemmere ved at ligesom fordøje den kost, jeg indtog. Så der kom meget mere gang i mit system, og jeg havde meget mindre oppustet mave, hvilket var meget positivt for mig i hvert fald. Så man kan sige, at det her det er ikke på nogen måde en slankepille, men netop når man dyrker motion eller bare er aktiv, så hjælper det kroppen til ligesom at sætte gang i energiomsætning og ligesom sætte gang i forbrænding. Så det er ligesom et ekstra til, at vi forbrænder lidt ekstra, men det er ikke en slankepille, fordi det er selvfølgelig motion, der skal til for at sætte gang i forbrændingen. Men den her, den bidrager og gør noget ekstra. Jeg har i hvert fald stor glæde af den og tager den dagligt, også efterfølgende, for jeg kan mærke, at min mave har stor glæde af den. Til sidst er der så også Ultra, og det er proteinpulver. Det, der er rigtig fint ved dem her, det er, det er sojaproteinpulver. Det vil sige, at der er rigtig mange, der har rigtig stor glæde af dem her i forhold til ikke at få oppustet mave, og dem, der eventuelt kan have lidt problemer i forhold til det, der er sojaproteinpulver rigtig godt. Plus den måde, vi optager det på. Det her, det holder altså rigtig lang tid. Der er mange proteinpulver, ved jeg, som er lavet på andre vis. Dem optager du hurtigt. Hvor det her, det er rigtig godt til at tage som mellemmåltid, så du får noget næring, og du får en mæthedsfornemmelse, som varer lang tid. Så det tager altså lang tid for din krop at forbrænde. Så det er en rigtig god, jeg bruger den så selv som sådan en mellemmåltid, her efterfølgende også. Men igen, det bliver også et måltidserstatning lige i starten, men på senere sigt, så er det også meningen, at det skal være ligesom et ekstra. Når man har travlt, så kan man lige have det med sin shake, koldt vand i, og så drikke det på farten, i stedet for at man drejer ind om bageren og køber noget chokolade, eller en kage, eller hvad man nu måske førhen har gjort. Så det her er rigtig godt til at ligesom være vægtkontrollerende for en selv, så man tager det her valg, i stedet for det usunde valg. Og som det også bliver beskrevet her, så kan det erstatte op til 2 måltider per dag, hvis det er det, man vil. Og det gør man også i starten i C9, men det kommer jeg igen mere ind på. Og netop, hvad er det så, man skal under C9? Som I kan se her, så har jeg lige taget et lille billede. Der er nemlig sådan en helt udførlig vejledning med til alle 9 dage. Og de første 2 dage, det går simpelthen ud på, at man ligesom får renset ud. Og det er også derfor, vi anbefaler, altså at man går i gang med 3-5 dage, inden man planlægger at starte med C9. Og starte med at drikke drikkegenen, og gå ned i mængden af mad, man spiser. Så man ligesom forbereder kroppen på, at nu skal der ske noget nyt. Så man ikke går fra man ikke laver voldsomme forandringer fra dag til dag. Så det vil sige, de første 2 dage, det er altså udrensningsdage. Det vil sige, at man ikke får fast mad på den måde. Der er så, som man kan se på billedet her, den frie liste, som er rigtig vigtig at benytte, hvis man føler behov for det. Det er nemlig sådan, på første dagen, der tager man de her kosttilskud, som I lige har set her, og så får man sådan set ikke noget måltid. Men sådan som da jeg selv var igennem C9, jamen jeg var både på arbejde, og jeg var ude at ride 6 heste, og jeg ville også gerne lige ud og gå en tur, for de anbefaler også, at man tager 30 minutters motion. Så jeg kunne mærke, at jeg havde bare brug for i hvert fald et eller andet, og der tog jeg så en agurk, et stykke agurk og 2 tomater. For det kunne jeg mærke, det var nok for min krop, men jeg havde også brug for noget. Så det er rigtig vigtigt, at man tager sig selv i at lige lytte efter sin krop, for selvfølgelig skal man ikke gå hen og blive dårlig af det her, eller køre sig selv helt derud, hvor man faktisk så mangler noget energi. Det er virkelig vigtigt at lige lytte efter sin krop, for hvis man er meget fysisk aktiv, eller er vant til at spise meget store mængder mad,
så er det meget voldsomt for kroppen lige pludselig ikke at få noget som helst. Så lyt til kroppen, og så gerne tage fra den frie liste, også på dag 1 og 2. Selvom der i vejledningen står, at man ikke skal spise noget fast føde. Så lyt til din krop, det er det vigtigste, og det skader dig ikke, og du får ikke et dårligere resultat ved, at du tager noget fra den frie liste. Og der er simpelthen både frugtlisten, og der er grøntsagslisten. Og jeg anbefaler, at man holder sig til grøntsagslisten de første 2 dage. Og hvis man virkelig føler et eller andet, at man har brug for lidt sukker, så tag et lille stykke frugt. Det kan være et par vindruer eller noget. Du behøver ikke at tage 3 æbler. Tag et halvt æble i stedet for. Og mærk efter, at det faktisk giver dig det, du har brug for. Så de første 2 dage, det er altså udrensning. Det kan være hårdt, især første aften var hård for mig. At man ligger der og egentlig føler, at man har brug for noget at spise. Det er mere den der, man er vant til at have noget tyk på om aftenen, og man er gået en hel dag uden at tyk på noget. Men igen, jeg vil så også sige, at jeg sov rigtig godt fra dag 1 til dag 2. Jeg vågnede allerede på dag 2 klokken 6 om morgenen, var frisk. Mit vækkeur ringede først 6:30, det var ikke normalt. Og dag 2, der var jeg fyldt med energi hele dagen. Det er sådan så, at da jeg var igennem C9, der havde jeg et arbejde, hvor jeg mødte ind klokken 12, og jeg havde fri igen klokken 5. Derudover så redde jeg en masse heste, både morgen og aften. Så der, når jeg kørte hjem fra arbejde klokken 5, så var det rigtig nemt for mig at køre ind om bageren, for lige at få et eller andet, fordi der var jeg godt nok træt, og jeg skulle køre bil 45 minutter hver vej. Så det var en lang tur for mig, fordi mit energiniveau ofte dykkede på det tidspunkt i dagen. Men allerede på dag 2 i C9, der kunne jeg mærke, at jeg havde meget mere stabil energi. Jeg blev ikke træt, mens jeg sad på arbejde. Jeg blev ikke træt, da jeg kørte hjem, men jeg var frisk, og jeg følte mig udhvilet og klar til at komme ud og være fysisk aktiv om aftenen. Så det betød rigtig meget for min hverdag i hvert fald, at jeg allerede på dag 2 kunne mærke det her. Dag 3, der får man så sit første måltid. Det glæder jeg mig rigtig meget til, og man opdager lige pludselig, hvor meget det lige pludselig mætter. Og de anbefaler så, at man spiser, det kan være så et aftensmåltid på 600 kalorier. Det her, det må så godt, hvis du hellere vil det, for jeg oplevede i hvert fald selv, at 600 kalorier på én gang, når man lige havde haft 2 dage uden mad, det var lidt meget, så jeg delte det faktisk op, så tog jeg halvdelen til frokost og halvdelen til aftensmad. Så det kan du gøre lige som det passer dig. Og der er simpelthen opskrifter med, både til de her shakes med proteinpulver, men også til aftensmad. Og det er ikke noget, man behøver at lave, men det er idéer til det. Så hvis du har noget, du hellere vil lave, så gør du det. Men det er simpelthen, så du har en idé om, hvor mange grøntsager skal du have, hvor meget kød skal du have, og hvor meget pasta skal du have. Og det er helt almindelige opskrifter, så det er rigtig gode opskrifter til, hvis du har familie og børn og sådan noget. Så kan de også være med på den her kost, uden at du skal stå og lave en speciel ret til dig, og lave nogle andre retter til familien. Så alle kan ligesom være med på det her, og så spiser du bare den mængde, du skal have, og så kan familien selv vælge jo, hvor meget de vil have af det. Men det er nogle rigtig gode og nemme opskrifter, og rigtig gode opskrifter, synes jeg i hvert fald at følge. Så dag 3, der får du altså de første rigtige måltid, og igen tager du selvfølgelig de her kosttilskud og shakes. Og man kan lave shaken her, dem kan man både blande op med vand. Hvis du skal blande dem op med mælk, anbefaler jeg helt klart sojamælk i stedet for almindelig mælk. Og det skriver de også ind i opskrifterne. Og du kan lave smoothie, og hvis du laver det som en smoothie med frosne bær og sådan noget, så bliver det lige pludselig et helt måltid, så meget det mætter. Og det må du endelig gerne gøre. Og igen, så anbefaler jeg 30 minutters motion hver dag, så godt du nu kan. Det kan være at gå en tur ud og løbe. Det er helt op til dig selv, hvad du synes, det kan være. Men så du lige kommer ud og røre dig, hvis du har mulighed for det selvfølgelig. Men igen, det er ikke noget krav. Så der er simpelthen vejledning med til alle dage. Dag 4, og dag 5, og 6, og 7, og 8, der er det igen et måltid, men du kan dele det ud på 2 måltider på dagen. Og dag 9 får du så 2 måltider. Og de skriver også i vejledningen, at du efterhånden kan lave mere og mere motion, eller være mere og mere aktiv. Og det vil du også opleve netop, at dit energiniveau, det bliver meget mere stabilt, og du får motivation og lyst til at gøre noget mere. Og det er jo den vej, vi skal have det. Det skal være, at vi har lysten til at leve sundt, og vi har lysten til at tage det sunde valg, i stedet for det usunde valg, og vi har lysten til at komme op af sofaen og gøre noget andet, end vi plejer. Det har i hvert fald også gået rigtig meget for mig, at det skal ikke være, nu bør jeg altså også spise noget sundt, fordi det er ikke sundt at spise det her stykke kage, eller omvendt, men nu har jeg direkte mere lyst til at spise sundt end usundt. Og så er det meget sjovere, det er meget nemmere at komme igennem. Og det er også det, der gør de her 9 dage så specielle. Det er, at efter de 9 dage, så har du ikke lyst til at falde tilbage i dit gamle spor. Du har lyst til at fortsætte. Og det er det, der gør den her forskel, altså den her C9 så specielt, synes jeg, blandt andet, det er, at man har lysten til at fortsætte.
og du får så meget motivation og følelse i kroppen og mellem ørerne i, hvad kroppen egentlig har brug for. Så du får det meget bedre, føler jeg i hvert fald personligt. Så igen, der er udførlig vejledning, der er simpelthen skemaer til hver eneste dag, så du kan krydse af. Du kan ikke komme til at gøre noget forkert, hvis du føler, at den her lille vejledningsbog, den er nem at have med sig. Der er opskrifter, som sagt, og idéer til motion er der også. Så der er også et målebånd, så du kan måle dig. Det er rigtig vigtigt, at vi ikke kun går på vægten, fordi en ting er, hvad vi taber os, men hvad er muskelmasse og forskellige ting. Så mål jeg, tag gerne et før-efterbillede til jer selv, så I ligesom kan se forskellen også på den måde. Og igen, det kan være, det her, det kan være, at du har brug for at tabe dig. Det kan også være, at du ikke har brug for at tabe dig, men netop komme af med en oppustet mave, eller få mere energi, eller komme af med en søde tand. Det behøver ikke kun at være, fordi man skal tabe sig, at man går i gang med den her C9 her. Det kan være masser af årsager. Men igen, der er alt, hvad du skal bruge. Det, der er godt at vide, inden jeg starter, jamen det er, at vi anbefaler den ikke til gravide eller folk, der ammer. Og det er ikke fordi produkterne, altså kosttilskuddene, er skadelige. Det er simpelthen fordi, at det er rigtig vigtigt for gravide og ammende, at de ikke laver en så drastisk ændring på deres kost, og de skal også have en vis mængde mad. Så man anbefaler selvfølgelig ikke den her udrensning til gravide eller ammende. Og det er det samme med diabetes og dem, der har problemer med blodsukker, der skal man også være opmærksom på, at det er rigtig vigtigt, at de får den mængde mad, de skal have. Så der anbefaler vi ikke de her udrensningsdage her til dem. Og igen, hvis du har en meget travl hverdag og meget fysisk aktiv, lyt til din krop. Brug af den frie liste. Tag nogle grøntsager med dig og noget frugt, så hvis du får brug for det, så tag endelig det. Lyt til din krop, til det vi skal lære på de her 9 dage. Og igen, hvis du har nogle vaner, det kan være at drikke meget kaffe, eller drikke meget te, det kan være at ryge mange smøger, eller nogen drikker meget alkohol, så lad være med at fjerne det fuldstændig. Skær ned på det. Og igen, som jeg sagde tidligere, brug 3-5 dage, inden du starter, på at sætte mængden stille og roligt ned. Det kan også være at drikke meget cola, eller hvad det nu kan være, du har. Skal stille og roligt ned på det, fordi din krop skal simpelthen ikke få et kulturschok, hvis man kan sige det sådan. Den skal vendes til, at der skal forandringer. Så det skal ske på en sund måde for din krop. Ja, og så er det jo bare at komme godt i gang. Forbered din krop på det. Og se på det, hvordan din livsstil den er nu. Hvad gør du nu? Hvad har du af gode og dårlige vaner? Og hvordan forbereder du kroppen bedst på det her? Og igen, det er simpelt. Du får en bog. Det er bare at følge det slavisk, så kan du ikke gøre noget forkert. Og så finde ud af, hvad er dit mål med det her. Så når det er rigtig hårdt, så kan du lige slå op i, der står sådan en lille notesblok, hvor man lige kan skrive, hvad ens mål er, så man ligesom kan holde fokus på det. Gør det sammen med en god ven. Det gjorde jeg selv i hvert fald. Jeg gjorde det med en god veninde. Og det var super, at vi kunne ligesom give erfaringer til hinanden, og snakke om, hvor hårdt det var, eller hvor sjovt det var, og hvor motiverede vi var, og hvor glade vi var. Altså vi kunne virkelig dele vores følelser og oplevelser med det her sammen, og det var rigtig fint for os begge to i hvert fald. Og her kan I se et før- og efterbillede. Det er så mig her i midten, som I ser. Jeg tabte mig 4 kilo. Men som sagt, så følte jeg bare, at det var jo selvfølgelig et kæmpe plus. Det var jo selvfølgelig rigtig lækkert, men det var lige så meget det her med, at jeg havde lysten til at leve sundt. Jeg havde lysten til at komme ud og motionere. Jeg kom i svømmehallen lige pludselig tidligt om morgenen, hvilket jeg har haft svært ved længe, fordi jeg ikke har haft overskud til det. Jeg følte, jeg havde lange dage. Jeg fandt lige pludselig tiden til at dyrke motion, som jeg førhen syntes var umuligt at finde tid til. Så det igen, det gav mig meget mere end bare at tabe de her 4 kilo på 9 dage. Og her ved siden af ser vi netop min veninde, som også tabt 4,5 kilo. Og igen, hun har haft kan man sige, svært ved at styre hendes humør, og hun har haft mange humørsvingninger og sådan noget. Og selv på arbejdspladsen, på hendes arbejdsplads, kunne de mærke, at hun havde gjort noget anderledes. For de sagde, at hun havde meget mere overskud, da hun kom, og hun havde meget mere overskud gennem hele arbejdsdagen, end hun normalt havde. Og det kunne hun selvfølgelig også selv mærke, og hun havde også igen, hun var motiveret for at komme ud og dyrke noget motion, som hun også følte, hun havde svært ved, udover at ride de heste, som hun også gør ved siden af. Så det er det, der er om C9. Det er simpelthen 9 rigtig gode dage til at sætte gang i en sundere livsstil, uanset hvad dit mål er. Og jeg tror på, at alle kan gøre det her.
Det er bare så vigtigt at lytte til ens krop og forberede ens krop på, at der skal ske en forandring. Så tror jeg på, at alle kan gøre det her. Kort her til sidst vil jeg bare lige fortælle om F1'eren, som er efterfølgeren til, hvis nu man føler, jeg kan godt bruge noget mere, og som jeg helt klart vil anbefale til dem, der i hvert fald vil træne og få en mere fit krop. Så har vi F1'eren, som man kan fortsætte på. Og det er den her herover. Og den kan jeg så også sige, at den kan folk, der ammer, også gå i gang med, eller diabetesfolk. Fordi der har du ikke de her dage, hvor du faster på samme måde. Der får du kost og faste måltider som normalt, men der er indlagt træningsprogram i, hvilket jeg selv er gået i gang med, og det er super fedt. Det er super hårdt, og jeg troede, jeg var sådan i nogenlunde form, men alle kan få noget ud af det her. Det er bare et spørgsmål om, hvor meget man går ud af øvelserne. Så F1-hver, jamen det er så 30 dage, det er en hel måned. Og igen med faktisk sådan set de samme kosttilskud i som i C9. Dog kan I se, der er de her, hvor jeg har pilen her. Der er ekstra proteinbar med, som man kan have som sådan nogle snacks og mellemmåltid. Så trin 2, det er simpelthen at fortsætte den her gode livsstil. Få lagt et træningsprogram, som der allerede er her i. Man får strammet op. Man mindsker jo selvfølgelig vægten ved at komme i gang med noget fysisk aktivitet. Og man bevarer den her gode energi og motivation for at leve sundt. Det er ikke nok for alle, kun 9 dage. Nogle gange så kræver det noget længere tid. Og igen, så kan man virkelig se, hvordan ens krop den bliver forandret på de her næste 30 dage. Skal vi se her. Og kosttilskud, jamen så sagt, så er det meget det samme. Det eneste, det er, der er forskellen her, det er de her proteinbarer her. Som er et rigtig godt mellemmåltid. Og der er simpelthen med chokoladesmag og med kanelsmag. Så det er også igen alt efter hvad man til. Jeg kan lide dem begge to. Jeg synes det smager rigtig fint. Og mætter utrolig meget. Og igen så er der også vejledning med. Både med opskrifter, men også med træningsprogram. Og igen, alle kan få noget af det her. Jeg har både haft min søsters kæreste med at træne, og altså alle synes, som jeg har snakket med, synes, at det er hårdt at komme igennem de her dage her. Det giver virkelig noget, især i benene, synes jeg, og jamen over det hele. Det er god træning. Og igen, godt at vide, jamen igen, gravide og ammende kan godt gå i gang med det her. Diabetes må også gerne, fordi man ikke har de her fasedage. Og det er hård træning, så det selvfølgelig kræver lidt planlægning i forhold til, at man lige skal have lagt den her træningslektion ind i sit dagsprogram. Men igen, det er dit eget valg, hvad du vil med det her. Det er op til dig selv, hvor meget du vil med det. Så kom godt i gang, forbered øvelserne og giv dig god tid til at få lavet det, så du ikke får lavet skader på dig selv. Der er simpelthen YouTube-videoer med, hvor de viser hver enkelt øvelse og sådan nogle ting. Så hvis du ikke er erfaren med træning, jamen så kan du også blive guidet igennem alle øvelser og sådan nogle ting. Der har vi YouTube, som der har alle links på til alle øvelser. Så det er super fint. Og til sidst her, så kan I også se et før og efter billede. Det er en af vores gode kollegaer, Ashat, som har været igennem hele vores fit her. Og han, man må sige, man kan se en forandring for ham. Og han er blevet en helt anden far for hans børn, fortæller han, når man snakker med ham om det. Nu kan han få lov til at kaste dem rundt og lege med dem, og som hans ene søn havde sagt til ham en dag, ej far, nu er du så stærk, du bare kan kaste rundt med mig, og det havde han aldrig kunnet før. Så som man siger, han er yngre både udenpå og indeni, og har det meget bedre. Så det er virkelig noget for alle, tror jeg på, uanset hvad dit mål det er. Det der så nu er rigtig vigtigt, det er, at du skal tage fat i den, der har inviteret dig her til i aften, og snakke med dem om pris og bestilling og så videre. Jeg håber i hvert fald, at jeg har givet jer noget information om, hvad det her det går ud på, og jeg ved, at I kan klare det alle sammen. Så det er bare et spørgsmål om et valg, og at I tager en beslutning om at se at komme i gang. Og som sagt, så får man jo alle sine penge om igen, hvis nu man ikke er tilfreds med resultatet. Så igen, det kan ikke skade. Så jeg vil kun anbefale at gå i gang med det her, fordi det kan kun give noget godt, og ellers får du altså dine penge om igen. Så tag fat i den, der har inviteret jer her til aften, og hør dem mere om bestilling og så videre. Så har jeg ellers ikke mere, men jeg lader lige chatten stå åben et øjeblik, så hvis der er nogen, der lige har nogle spørgsmål til mig, så kan de i hvert fald komme med dem. Og ellers så vil jeg sige tak for i aften, og jeg håber i hvert fald, I har fået noget ud af det alle sammen.